Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. 낮에는 따스러운 인간적인 여자. 밤이 Okay, 있는 여자. 밤이 오면 starten her 심장이 siger så, at det er lige 뜨거워지는 noget 여자. 그런 반전 있는 gør det 여자. herovre. Og 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. vi skal lige have nogle ting, så vi skal bare have en god sammenhæng, som vi synes er 밤이 sygt. 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너 Så er jeg klar med den første ting her, som jeg har fået et eller andet sted fra L'Oreal, og det er en mascara, Oppan Gangnam og Style. den Gangnam Style. tager jeg altså på mine vipper, Oppan Gangnam Style. og det jeg godt kan lide, det er, at det bliver sådan shine. Jeg ved ikke, om kameraet sådan kan se det. Ej, det kan det ikke. Ja, au, og så får jeg noget. Men, kør igen. Det er bare lige, det er sådan noget her. De kan kun tage på 1 år i gang, fordi det absorberer rimelig godt i vipperne. Så det, bare på det noget. Ellers så, det går rigtig ondt, fordi øjet er ligesom at brænde el. Så anbefaler kun på en måde. Har den her bio, ja, vi kan se det på start, men så, der vil jeg få det hovedet. Det bliver sådan lidt med varmere. Det var fordi, jeg kom til at tænke på en joke. Ja, jeg sprang i hovedet. Der er ikke så meget i. Ja, jeg sprang i hovedet, fordi jeg føler, at det bliver sådan lidt mere glat af det, og det bliver meget dejligere. Ja, så. Og så her med, og her. Det gør det lidt mere. Er det gode? Det var godt. Nu må jeg vise dig noget med noget eyeliner lige der. Så jeg skal lige spørge en anden om det er i orden, at det lige er fortalt, hvordan man gør sådan her i sin øjne. Fordi at hemmelige træk. Når man har sådan en øjenbryn så meget, så kan man ikke rigtig se det. Men det er der røg for. Pludselig. Og så har jeg øjenbryn. Ej, ja, det er faktisk lidt stærkt. Ja. Og det var lige pludselig ens ansigt var en helt anden form. Men det var det her sådan her. Så selvfølgelig så må man også gerne sådan gøre sådan her. På den rigtige måde. Og vi gør lige det samme her, så hun mangler lige at tage den her på, jeg ikke husker hvor kom fra. Og der var meget, du puttede noget på din, du puttede den der på din hoved der. Ja. På din, der var sikkert en anden spejl her. Men jeg der er ikke mere i den her. Vi er ikke færdige, vi er færdige. Oppan Gangnam Style. Fordi så tænker jeg, at jeg vidste, at jeg lige må finde noget. Woo! Og så Og tit så plejer jeg at gerne at lave nogle mønstre hernede på min sådan. Hvor lagde du vores eyeliner henne? Der. Så plejer jeg gerne at lave sådan nogle her. Fordi jeg synes, at det er flot. Jeg ved hvorfor. Jeg synes bare, det giver mit ansigt sådan helt andet. Jeg synes bare, det får min hage til at træde mere frem. Sådan her. Og det jeg godt kan lide ved den her, det er, at der er glitter i. Ja, det er ret nemt. Så kan jeg også være til, at der er glitter på min hage nu. Og
så lad os gerne lige give jer tættere syn i mine øjne. Det er faktisk pænt nok i forhold til, at jeg plejer, men... Godt. Og jeg vil også gerne lige have lov at sige til jer, at det øje, hvor I ikke så det der pleje noget på, ikke? Så plejer jeg gerne lige at tage et lag af sådan noget her på. Så. For når man tager hvide ting rundt om øjnene, så åbner det virkelig Så er jeg også nødt til at lige øjnene. Ja. Så bliver der... Nå, du har lavet den der skæg. Ja, det er det der, som får ens øjenpiller og deres flad. Ja, du får den til at passe lidt mere åbne, så man får sådan lyst til at bare kigge ind i den. Det er derfor. Ja, meget. Du har glemt noget, eller? Og så er jeg lige med farve af. Okay. Men der var lige sådan frem det. Og nu tænker vi sådan, nok, at vi mangler noget i hovedet. Men det er tydeligt, vi har det fra. Det er fordi, sådan noget her. Det er den er fra. Den her? Ja. Den er fra Max Factor. Jeg er lige ked af den første lipgloss der, jeg fortalte, som jeg tog på mine lipper. Den var fra et forkert mærke, den lød af. Men den her, den er fra Max Factor. Og den her, den er fra godt. Ja, you know. And this one just put a spread all over your lips. Den har vi puttet på. Den her. Jeg synes bare, det bedste ved det her, det er bare, at jeg synes, at det bliver sådan et lidt stort. Og plus. Og så har vi også den her. Som vi smører på som sådan noget flot. Nej. Sådan. Og det her, det er ikke meningen, at I skal spise det, for det smager ikke særlig godt. Men grunden til, jeg ved godt, jeg synes, det er lidt underligt, at det er sådan her, men altså det her, det er meningen, at det skal absorbere ind i min hud i løbet af dagen, og så skal jeg gerne efter nogle år for skæg. Jeg elsker den her på. Den er faktisk rigtig flot, det er sådan, jeg har fået. Jeg havde den faktisk. Jeg fik den faktisk af min oldemor. Hvad? Nej. Det gjorde jeg faktisk ikke. Så. Jeg vil gerne lige tage et. Ja, det der. Det er rigtig flot. Det gør sådan lukket lidt pænere. Og jeg har sådan nogle store øreringe her, som jeg synes, der passer rigtig godt til. Så jeg synes, jeg skal have en i øret, fordi... Ja, du skal vi kan gøre det asymmetriske ting. Du skal tage den anden. Jamen altså, så får vi betændelse i ørerne. Jeg har jo nogen i. Ej, vi må ikke grine, det er ikke sjovt. Prøv at høre. Den her. Den kan jeg ikke på alligevel. Fordi den kan man bare. Imens jeg er der på, så må jeg godt sådan pusle, fordi det smager mega dårligt. Så har jeg så ikke gjort det. Så får jeg bare den under. Og så har vi den her. Som jeg gerne, det er sådan en, du ved. Man putter som creme i hovedet, efter man har taget alt sin foundation og alt det på, man lægger på. Jeg synes, den her, den giver, jeg synes, det er bare som om, at den giver sådan... Jeg ligner en clown. Man kan også godt tage en mindre på sine Jeg tror, du gik i skole. Jeg tror, du gik i skole til hver dag. Jeg kan også godt lide en clown. Ja, du har løgnet. Det gør jeg også. Jeg går i skole for hver dag. Jeg går faktisk ikke i skole. Jeg er faktisk. Og sådan en her. Så har man i håret. Og så er man faktisk klar til at gå. Jeg er ikke klar. Nana er ikke klar, så jeg skal bare den her. Forrendet. Ja, forrendet. Kan du godt lave det, jeg har også været sådan. Ja. Den putter man på læberne også. Det var så flot. Jeg elsker bare sorte læber.
Det er faktisk ret lækkert. Det behøver ikke være sådan perfekt, fordi altså sådan, man skal jo ikke ligne helt meget pige, så det er okay at sådan gøre det lidt mere rå nu, det der, og sådan lige have det lidt mere sådan, Okay. Men den her overbørste sidder du i lang tid, skifter du bare plads ved den. Så til sidst, så får du bare sådan en rigtig flot måde at sætte dit hår på. så jeg har sat det her på, man kan også sætte den sådan lidt ned over her. Hvis man har lyst. Men jeg har sådan, jeg har lidt ondt her, så det kan jeg ikke, jeg har gået med for meget dernede. Man kan bare skifte jo. Det er det, der er så smart ved det. Vi har bare også noget. Her. Jeg mangler faktisk noget, som jeg lige tænker om man... Nej, det må ikke afslutte med det. Nej, jeg mangler altså ikke noget. Men altså, nu gør jeg bare det her, men man kan også lave et mønster. Sådan. Og jeg vil også gerne lige vise noget. Når I har taget alt det her i ansigtet, og I så skal til at sove, så gør man bare sådan her. Ej, der er det. Jeg har sådan en sæbe, jeg skal faktisk se sådan en hvor det er, man tager hånden ind under, så kommer det ud. Du skal helt op. Sådan der, og den irriterer mig ret meget, når jeg er oppe til den her. Man kan også godt tage den på her. Jeg vil også lige mit ansigt. Men du skal ikke vaske dit ansigt, du skal sove i det. Nå nej, det kan du ikke i. My god. Så nu har jeg fået sådan nogle prikker i hovedet. Det er sådan mange. Man kan også lave noget på halsen, men det gør jeg ikke i dag, fordi ja, det gør jeg bare ikke. Og så kan man også gøre det med Boston, det gør man ja. Det kan ikke helt fast. Og så Kina, hun er i gang med at vise, hvordan man tager make op af. Det går meget godt her. Jeg er godt i gang med så. Er det rigtig vigtigt for det her? Ellers skal ikke have godt i morgen. Med tand eller i morgen. Ja, jeg skal nemlig også lige have min make-up af, så nu står den lige her. Må jeg så lige kigge under falsen på den? Nej, den er simpelthen på dig. Ja, okay, det er til mig. Nu fik computer lige lidt med øjenskud på her. Den skal også lige pyntes lidt. Det hedder Mia. Ja, men computeren den hedder Mia, fordi det er min yndlingsnavn. Og når man så har taget alt sin makeup af, Nu er jeg sådan lige lidt. når man så har taget alt sin makeup af, så ser man sådan her ud. Ej. Der er stadig meget farve tilbage til det der øjenpensel noget. Men altså, det er vi ligeglade med, for vi gør det sådan her ud. Og så vil vi bare sige farvel for den her gang. Fordi at, ja, jeg kan ikke så godt tage min make-up af. Og prøv at høre, Uden make-up fjerner. det er sådan noget. Vi har så kun gør, når vi keder os. Vi vil komme med nogle flere indlæg. Nej! Vi vil komme med nogle flere indlæg senere. Det kan faktisk godt være. Vi skal kede os en anden gang. Nej, til næste gang så ligger vi noget stressmiddag. Det er sådan sådan. Næste gang der gør vi det seriøst. Altså virkelig seriøst. Okay? Jeg er ikke helt færdig. Og hvis I ikke kan høre jeres mascara af, så... Ja, så ved jeg ikke lige, hvad jeg skal gøre. Og så vil vi bare gerne lige sige, at vi ved, at vi er oceaner, men altså... Ja, og vi er faktisk ligeglade. vi er ikke københavnere, så hvis I synes, det er underligt, Så lad være med at se videoen, fordi vi er stolte af at være oceaner. jeg vil faktisk ikke gøre noget ved det. Altså, jeg har jo lige sådan en make-up fjerner her fra Mata, som jeg lige vil bruge nu, fordi at... Nana skal teste sin make-up fjerner. I kan ikke sige noget, men det kan lige om lidt. Den er løn mascara. Og det har jeg også hun make-up på. Jeg håber, den er nogen, der kender meget hun make-up på, jeg måske. Men jeg har sådan en lille vej hoved stadig. Ej, jeg er bare sød, faktisk. Nå.
Ej, hvad sker der? Mit ene øje er stadig helt sort. Jeg har fået det her. Måske har jeg faktisk fundet ud af noget. Det øje, hvor jeg tog det der på. Det er det der. Oh my god, det er fabler. Det er fedt. Nej, jeg kan ikke snakke. Hej hej. Hej hej.